Og så søger den på kirke, og så påstår en af søgemuligheden, de gerne vil have Greve Kirke. Når du har søgt på... Så når du har valgt Greve, så klikker du på den, klikker OK til den, så kommer du videre til et nyt billede. Ja, så skal du bare klikke på en, der er en oppe i. Under 21. Hvad er barnets navn? Egil Andersen. Egil Andersen. Og sagde du Jeppe og alle hans gerninger og alle hans væsen? Ja. Tror du på Gud Fader, den er mægtige, himlens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, Guds indbudte søn for Herre, som er undfanget født af Jomfru Maria, lige når der var Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på den tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. Egil Andersen, jeg døber dig i faderens og søndens og Helligåndens navn. Amen. Så er det den almægtige Gud, Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden og skænket dig syndernes forladelse. Han styrke dig med sin nåde til evigt. Han bevarer din udgang og din indgang fra nu af og til evigt. Amen. Godt. Modtag det hellige korsets tegn.
tegn både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Mia Jedi Andersson. Mia Jedi Andersson. Forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige himlens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, Guds enbårne søn, vor Herre, som er undfanget i Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmel, siddende ved Guds Faders den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. Godt. Mia Jedi Andersson, jeg døber dig i faderens og søndens og Helligåndens navn. Ja. Den almægtige Gud og Herre Jesus Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden og skænket dig syndernes forladelse, han styrke dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og din indgang fra nu af og til evig tid. Amen. Så er jeg bare dømt. Det er dejligt. Ja. Men vi mener godt. Og jeg synes, at vi... Og Theo, han tog det jo fuldstændig. Yes. De var lidt mere sådan... Men jeg er sikker på, at de bliver glade for det. Men lad os nu sammen med og for de skønne børn her bede fadervor og børnene nu. Altså, der er en masse børn, I må gerne folde hænderne. Så, og de voksne selv om altså. Så lad os bede fadervor. Fadervor, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje. Du siger det ikke kun noget med. Jeg tror, det er børnene, der sidder. Kære Ellen og Mia, jeg er glad for, hvad jeg skulle sige. Deres grin og smil gør mig blød i knæene. Når I græder, får jeg skyldfølelse. Jeg blev rigtig glad, da jeg fik min invitation til jeres dåb. Og jeg tog invitationen med i skole og viste invitationen. Jeg er super glad for, at I holder den i Danmark. Kærlig hilsen, Naja.